Jamen, så vil jeg sige velkommen til endnu en lille teknisk informationsvideo til jer, der går og overvejer at få adgangskontrol. Blandt andet på parameterområder, som vi har stående her. Her kan man se, at vi har en elektrisk port, der er opsat. Kunden har behov for at få adgangskontrol på porten, så man kan komme ind og ud på nemmest mulig måde. Der er flere måder at gøre det på. Herover er der selvfølgelig en nøgle til nødåbning. Der er adgangskontrol med ganske almindelige tastaturer til kode eller kort og kode. Og så har vi monteret et nummerpladekamera, som kan detektere nummerplader. Kunden her, han anvender Rogers adgangskontrol, det der hedder RAX 5. Og i deres program, der har de et interface-kort, der passer til nummerpladekamera, således at man kan bruge nummerpladen som en ekstra nøgle til den enkelte brugers credentials. Måden det fungerer på, det er, at vi har et ganske almindeligt læser her, som vi kan placere et kort på, eller en kode. Porten åbner. Det foregår via Rogers adgangscontroller og den database, der er tilknyttet systemet. Porten er sat til at autolukke. På indersiden af porten, der har vi en vejsløjfe, altså en nedgravet spole, som åbner porten automatisk indenfra. Det er egentlig ret simpelt. Det er den måde, det virker på. Porten autolukker, og det er det. Her så jeg køretøjet komme kørende hen. Det er fanget af nummerpladekameraet. Nummerpladekameraet registrerer nummerpladen, godkender den og åbner porten. Det er en praktisk måde, det er en nem måde, og det er rart for brugerne i dagligdagen, at man ikke skal fare ud af bilen og smide kort på, eller på anden vis forsøge at åbne porten. Løsningen kan ikke stå alene. Kun med nummerpladekameraet, der er jo faktorer, der kan spille ind. Man kan have glemt at opdatere nummerpladen, man kan få en ny bil osv. Så vi synes her i Gideon, at man skal også have en manuel mulighed for at komme ind, det vil sige med kort kode, og så med en ekstra feature, nummerpladekendelsen. Som sagt, her kører det med Rogers RAX 5 løsning med det interface, som Roger har udviklet. Har du lyst til at høre mere om, hvordan du kan få adgangskontrol på dine parameterløsninger, dine bygninger, med forskellige former for adgangskontrolsystemer, nummerpladegenkendelse og hvad du ellers kan finde på, så er du velkommen til at kontakte os.